Den konservative statsminister Poul Schlüter, som hænger her i Strøbæks fremragende maleri, han var min chef i over 20 år. Og Schlüter er nok en af de politikere, som har leveret flest rigtig gode politiske citater. Ideologi er noget bras. Jeg er ikke så konservativ, som det gør, så det gør noget. Men det han jo så nok vil blive husket rigtig meget for, det var, der er ikke fejret noget ind under gulvtæppet. Og det var jo historien om den tamilsag, som dybest set slet ikke var Schlüters sag, men den fældede ham og den fældede regeringen. Og det har jeg selvfølgelig en lang historie om, fordi jeg var selv på det tidspunkt konservativ justitsminister. Jeg fulgte hele sagen, også alle de smertelige konsekvenser, som den fik. Men fortæller jo så samtidig også om Poul Schlüter, hvordan var han som chef et af de mest begavede og morsomme mennesker, og en, som kunne holde sammen på en uregerligt flertal igennem 10 år. Så det er hele gulvtæppet i historien, men det er meget mere end det. Det er også Poul Schlüter, og det er dansk politik i 1980'erne.